Hej og velkommen til Impact introduktionsvideo nummer 3, dæk og huldæk. Som forberedende her har jeg en underliggende arkitekttegning, som jeg vil tegne huldæk og dæk op på. Det første jeg vil gøre i det her tilfælde, det er at tilføje udsparinger. Her vælger jeg udsparinger af typen dæk og laver dem i den dybde, som mine elementer nu har. Jeg laver udsparinger i den ene side, da jeg senere vil spejlvende min dæk til den anden side i dette tilfælde. De to store udsparinger laver jeg ikke nu, men jeg har en cirkulær udsparing herover, som jeg også vil lave, da den ikke er i begge sider. Sådan. Så er udsparingen tegnet, og det første jeg vil starte med her, det er at tegne mine altaner som dæk. Her bruger jeg blot AutoCAD Snap funktion til at få den rette geometri på selve dækket. I det her tilfælde kunne vi også, havde vi tegnet en polyline, bruge den her polyline som dækgeometri. Sådan, og vi slutter dækket af med en close. Herefter får jeg lov til at vælge vederlag på dækket. Tegner mit andet dæk også. Det gøres fuldstændig på samme måde. De to dæk jeg tegner nu, vil jeg senere mirror på den anden side. Så jeg får de to dæk på den anden side af bygningen også. Det gøres ved kommandoen Mirror Slab. Jeg tager i det her tilfælde midtpunktet og spejler den. Herved har jeg mine fire regulære dækelementer i den højde, som jeg har foruddefineret for det her projekt. Nu vil jeg tegne min huldæk, og huldæk kan tegnes på flere forskellige måder, med ved hjælp af vinduer eller ved brug af polylines eller punkter, som også ved dækelementer. Jeg kan her vælge en af de foruddefinerede wiremønstre. Og her første sted vil jeg tegne med et window. Og jeg så får lov til at vælge vederlaget. Her siger vi 80, 0, 80 og 0. Og herved har jeg min huldæk allerede nu med løft og udfyldninger. Tegner vi det næste felt hernede, kan jeg eksempelvis tegne den med punkter. Og det gør også ligesom dækelementerne, og slutter af med en close. Jeg kan vælge, hvordan jeg vil have roteret min dæk. Ved at vælge base point og herefter rotation. Skulle de vende til den anden side.
Det her punkt hjælper med at se til, hvor vi skal have de skårede dæk. Så man kan se, at ved det skårede dæk er løftene flyttet ind, så det passer igen efter, hvilke huller de kan ligge i. Det sidste felt hernede vil jeg også tegne med punkter. Og her kan jeg så vælge at lade fra alle siderne igen. I det her tilfælde kan vi vælge at have to skårede dæk og lægge dem, som det passer os. Sådan. Ved en dækdimension, der er smallere end hvad vi har angivet, vil der blive sat to løft i stedet for fire løft ind, og ved dæk med udsparinger i, vil løftene blive forskudt. Nu er dækkene tegnet. Og vi kan spejlvende dem, ligesom vi gjorde ved vores altandæk. Herved har vi vores reelle etage med dæk på. Oppe i toppen her ser vi, at den runde udsparing, jeg lavede tidligere, stadigvæk er lilla. Den tilføjes til det dæk, vi har spejlvendt over, så den herved ligger i elementet. Sådan. Ved dækket her vil jeg tegne en vekselbjælke. Det gør også ved at vælge det dæk, der skal støttes, samt de to dæk, der skal støtte det. Herefter vælger jeg det påvirkede område. Sådan. Det samme kan gøres i den anden side. Dækelementerne er nu tegnet og er klar til at blive beregnet. Beregningerne kan gøres direkte fra Impact via Calculation-modulet, hvor vi kan beregne via programmet Prestress og regne ud fra relevante Eurocodes. I dette tilfælde har vi en dansk Eurocode, og herved kan vi tage samtlige lastkombinationer, der skulle være brug for. Der er lastkombinationer for oplag af elementet, for transport, for montage og for de sidste laster. Jeg kan herved lægge laster på, eksempelvis en egen last. Fladelast og en linjelast. Disse bruges senere til lastkombinationerne. I det her eksempel tager vi blot den, der hedder Final Load. Og herved kan vi få en kombination af forskellige lastkombinationer. Eksempelvis kan vi tage at flade lasten skal regnes som 0,7, og herefter tilføjer vi. Beregningen af lasterne sker ved at tegne dem ud. Jeg regner en ny overfladelast og siger, at vi har 5 kN.
Dette har vi som fladlast. Igen gøres det her som punkter. Så ved beregning kan vi have et brugerdefineret overflade af laster. Vi kan give nogle punktlaster der, hvor vores vekselbjælke hænger. Og under lastkombinationer lavede vi ingen punktlaster før. Det kan selvfølgelig tilføjes. Efterfølgende. Så her kan vi se egenlastgang plus 0,7 gange fladelasten plus linjelast plus punktlasten. Dette bliver taget til eftertrækning i udregningen. Vi laver punktlaster. Disse to steder. Eksempelvis havde vi en væg, kunne vi lave en linjelast ovenpå vores dækelementer også. Nu er der bare tilbage at regne vores dækelementer. Og jeg markerer her, hvilke elementer jeg vil have regnet. Trykker udregn. Jeg kan vælge at få en rapportfil. Og trykker jeg calculate, udregner programmet pre-stress. Dækelementerne hver for sig i baggrunden. Pre-stress er også en programpakke, som Strusoft udbyder. Og den bruges hovedsageligt til udregning af forspændte huldæk, dæk og bjælker. Udregningen er færdig. Og her kunne jeg selvfølgelig have udregnet alle elementerne på én gang. For eksempel skyld tager vi udregningen her. Hvis elementerne holder, bliver de i disse eksempler blå. Hvis de ikke holder, bliver de røde. Udregningen på vores dækelementer kan findes i vores mappestruktur. Og her kan vi se dataen på dækelementerne. Og om de holder eller ej. Elementet kan forstærkes enten ved at sætte udfyldninger i eller tegne støtter. Herved er jeg klar med mine elementer og kan nu lave produktionstegninger på dem. Først jeg vil gøre er at gemme mine elementer. Når elementerne er gemt, kan produktionstegningerne genereres. Vi genererer produktionstegninger for alle disse elementer på én gang. For god ordens skyld gemmer vi og genererer vi også produktionstegninger på vores altandæk. Vores altandæk og vores andre produktionstegninger kan åbnes. Skulle du ønskes at lave ændringer senere, kan dette både gøres i produktionstegningerne samt i plantegningen. Vores altandæk ser således ud, og er egentlig færdig til produktion. Det samme med vores huldæk, hvor vi udover informationen på, hvor løft- og indsvøbningsdel udsparinger sidder,
også har definition på wiremønstret. Efter produktionstegningerne er skabt, kan jeg stadig lave ændringerne i mine elementer, og produktionstegningerne vil herefter opdatere sig. I dette eksempel vil vi have nogle ender på vores huldæk. Så herfor vil jeg editere huldækkene, og her kan der editeres flere gange og vælge det, som vi i Impact kalder endcaps. Her vælger jeg den endcap, vi kalder U4 her. Jeg får mulighed for at opdatere min løft i elementerne ved indsætning af, og jeg gemmer elementerne med samme nummer. Skal jeg nu have ændringerne med på min produktionstegning, skal jeg blot opdatere den. Herved har vi afslutningen U4. For en mere detaljeret visning af elementerne, kan vi gå ud i 3D og vise elementerne som solide objekter. Herved kan vi både se udsparingerne samt hullerne, der ligger i vores elementer. Det konkluderer den hurtige gennemgang og introduktionen til huldæk. Se med næste gang, hvor vi vil kigge på filigrandæk og vægge. Tak for opmærksomheden.